Das ist fandme til mig, du lidt. Det kommer nu. Ja, du havde selv, Nej. Det gør det meget godt, det her. Ja. Det gælder om. Jeg ved, hvordan jeg kan optage. Det gælder om. Det er så knald den ballon, der er foran dig, uden at bruge hænder. Hvad skal så gøre det godt? Peter, hvordan gør det så? Hvad blev det, Christina? Bare rolig, jeg skal ikke lade på Facebook. Du går jo nok på Facebook i morgen, hvis det er. Ja. Og dem, der ikke har Facebook, kan I finde det på YouTube. Det er for tidligt. Giv mig lige mobilen. Jeg synes godt, der bliver flere år, jeg også skal have det. Jeg skal gerne være åben her også. Ja, det er meget. Vi vinder. Ja, klart. I knaller bare til piger. Og hvis det hele starter derfra, og man må kun knalde en af gangen. Jamen nok. Det er jo bare, der ligger langt nede i den der. Jeg var nødt til at komme til. Nå ja, hvordan tager man det der? Ja, det er nogle forrest, eller så er det bag. Så skal du op på alle dig. Gå bagerst, og gå op til den forrest, og du skal den forrest. Er der ikke, Christina? Michael, du skal knalde Christina, når hun er færdig, så løber hun op foran dig. Og Thomas, du skal knalde Thomas. Er vi klar? Er der nogen, der tager billeder af det her? Yep. Det håber jeg ikke. Det er værst, når hun starter med at knalde, så kører det op. Du får perfekt højde. Klem mig lige låren op. Du får en ordentlig ræs, ikke? Den værst, og man knaller en af gangen. Må man godt Når holde det? Hella knalder, så knaller hun Hella, så knaller Hella dig, og så knaller du... Det er rent svært, det her. Nej, jeg skal ikke hinanden. Det er det, du skal bruge længere til at knalde dig. Det er forslag. Det er derfor, det er en lukket by. Svingerby. Kommer tæt på hinanden i den her. Altså far, Dennis han er bare glad. Han er bare glad. Sikker, du går bare til, ikke? Kan du styre det, Dennis?
Det var altså under armen. Og kæft, det er knaldt der. Nu kan du gøre det sådan her. Bedsten, ikke? Det er dejligt. Nu har du